Ja. Hej internet. Vi er i gang med nogle træningsvideoer til jer. Det vi er i gang i nu, det er chin-ups. Det er en rigtig god øvelse til ryggen og så til biceps. Og så er det en øvelse, der kan laves med kropsvægt, og man kan lave den med nogle vægtskiver mellem fødderne eller et dipbælte med noget vægt i. Hvis man gerne vil gøre den sværere uden at skulle have ekstra vægt på, så kan man nøjes med at bruge én arm, som TSF'en gør her. Et skridt på vejen til at lære at kunne lave den helt bare med én arm. Det kan være at holde fast med den ene arm, og så holde fast i den ene arm med den anden arm, som ser Stephanie gør her. Så jo stærkere man bliver, jo mere kan man fokusere på bare at bruge den ene arm, uden at den anden den hjælper til. Man kan også gøre det, at man bruger den ene arm helt, og så bare holder med én finger på den anden arm, sådan så den assisterer en lille smule. Og så kan man selvfølgelig også bruge pull-down-tårnet til at hive lidt ned med én arm. Det er sådan en, vi har derovre. Så bare hive ned med én arm. Men ellers, hvis du mangler inspiration til dine kropsvægtøvelser, så kan det her være et rigtig godt bud til at variere din træning lidt og gøre dig endnu mere stærkere end nogensinde før. Og så Stephanie, vi ses internet.